der valgstederne er lukket. Ja, der sidder du, Poul Erik Skammelsen. Ja, jeg står her og kan, når vi engang får dem, præsentere de forskellige resultater fra kommunerne, også undervejs. Men vi kan jo eventuelt starte med, hvordan borgmesterkortet ser ud lige nu. Det er nemlig det her. Socialdemokraterne har halvdelen af alle borgmesterposterne, 49, Venstre 31. De Konservative også et stort parti med 12. 3 lokale lister, en enkelt løsgænger, det er Kerteminde, og så SF med 2. Ulrik Kjær, du forsker i kommunalpolitik, du er også professor. Hvor meget kommer det der kort, tror du, til at forandre sig? Ja, det ved vi jo ikke endnu, men man kan sige, at den her gang, der er der rigtig mange af de her kommuner, faktisk op mod 2/3 af dem, som er meget på vippen, og hvor det på forhånd er ret vanskeligt at sige, om de her borgmester bevarer borgmesterposten, eller om de må give det til modstandere. Så 2/3 af dem i spil? Ja. Så det kort, vi kommer til at se, når aftenen er om. Vi har sikkert ikke alle borgmesterposterne, når aftenen er om, men det bliver et andet Danmarkskort. Der kan være rigtig mange af farverne, der i hvert fald er skiftet i de enkelte kommuner. Hvordan det samlede resultat kommer til at se ud, det bliver spændende. Det kan jo for så vidt godt blive stående, selvom der er bevægelse. Tror du, vi får de her byttet om, V og A? Man kan sige, at hvis man havde spurgt mig for et par måneder siden, så havde jeg måske svaret, at der ville ske nogle store forskydninger der. Men jo længere hen vi er kommet i valgkampen, så er jeg faktisk blevet mere og mere i tvivl om, hvor store forskydninger der kommer mellem de enkelte partier. Så det bliver rigtig spændende. Har du en eller anden kommune, som du virkelig følger? Nej, jeg vil hellere sige, at... Du følger 98? Ja, for en gang skyld, så følger man faktisk rigtig mange kommuner, netop fordi der er så mange, der er tvivl om. Fordi ellers så plejer det at være de der 3-4 stykker, der ligger på vippen, man har blikket stift rettet mod. Den her gang, der er det meget mere spredt, og der kan komme rigtig mange dramaer, som vi ikke lige havde set på forhånd. Så altså en masse, skal vi kalde dem, swing-kommuner? Det hele taget gjort København til en bedre by at bo i. Men altså, en ting er, at I så får de her procenter. I skal jo stadig ind og have et flertal med nogle andre. Du har gået meget ind for, at bilerne skal ud af byen og andre ting. Altså, det står I jo trods alt stadigvæk rimelig alene med. Ja, men jeg er sikker på, at når vi konstitueres i aften, så finder vi en god samlet løsning på København, og så sammensætter vi et hold under konstitueringen sammen med de andre partier, der har råd i arbejderbevægelsen, og hvem der ellers vil være med til at sikre røde og grønne løsninger for København. Nu ved jeg godt, at politikere sjældent vil stå her, inden at resultatet er talt op og ligesom at lave forhandlinger. Men hvad går I efter? Altså i København er der jo de her 7 borgmestre. Det er jo lidt anderledes styre, ikke? Normalt så er overborgmesteren den højeste, og så er der den her byggerteknikborgmester som nummer 2 i prestigerækken. Hvad går I efter, hvis vi nu antager, at I hvert fald mindst får 20%? Vi går efter maksimal indflydelse. Vi går efter tunge borgmester. Hvad er det for noget af det her med, at man i kommunalpolitik konstituerer sig på nogle helt andre måder, end nogensinde ville ske i Folketinget? DF støtter pludselig en socialdemokratisk... Jamen, jeg er selvfølgelig spændt. I de målinger, der har været indtil nu, der har vi været et lille mulehår foran, og det er jeg selvfølgelig meget spændt på, om det også holder, når alle folk her er færdige med at tælle alle stemmerne op. Du har jo, det her valg er lidt anderledes for dig. Du har jo i et eller andet omfang sat til hele butikken. Det er det her, eller hvad? Ja, det er fuldstændig korrekt. Jeg forlader Folketinget under alle omstændigheder. Skulle jeg være så heldig, at vælgerne i aften betror mig borgmesterposten fra 1. januar 2014, så træder jeg ud af Folketinget med det samme. Sker det ikke, jamen så fortsætter jeg selvfølgelig valgperioden ud, og så er det et endegyldigt farvel til landspolitik under alle omstændigheder. Tror jeg nok. Nå, for søren. Jeg får at vide det. Vi skal slet ikke til Slagelse. Vi har bare en grafik fra Slagelse. Og jeg bliver nødt til at kigge herhen for at se, hvad der står i den grafik. Det, der står, det er, at Lis Tripler, hun er borgmester. Det har hun været siden 1998. Og hendes udfordrer hedder Sten Knudt. Det er Venstres spidskandidat. Han var dengang 50 stemmer fra posten. Og dernede, der stiller John Dyrby Paulsen op, som satser på, at han kan hjælpe den siddende borgmester med at blive til magten ved at ligesom at have den der folketingseffekt, vi talte om før. Og mens jeg så har fået... Vi jo har udviklet sammen over generationer. Vi kan afvikle det. Og mens der er knas på listen til Enhedslisten, så skal vi faktisk videre til en af dem, som nok kommer til at afgive en del stemmer til Johanne Schmidt-Nielsens parti. Nina Thomsen, hun er en af borgmestrene i København. Lad os lige kigge på landsresultatet, som vi kan få op på skærmen her. Og lad mig lige sige med det samme. Den her kolonne skal man nok ikke lægge så meget mærke til i første omgang. Vi skal lægge mærke til afvigelserne, der er talt lidt over 7% op. Socialdemokraterne en
tilbagegang på baggrund af de her på 3,8%, og det er altså de samme valgsteder, vi sammenligner med valgstederne i 2009. Venstre, 2 procentpoints fremgang. Vi begynder at kunne se et mønster. Vi begynder at kunne se præcis det mønster, som mange nok havde forventet ud fra det landspolitiske ting. Det er sådan set overraskende, at de kan stå så godt, så tidligt på aftenen, hvis man kan sige det på den måde. SF som klart går tilbage. Vi har faktisk ikke set noget sted endnu, hvor vi har set tal, hvor de har gået frem. De går simpelthen tilbage over hele linjen. Så lad os lige prøve at tage et mere konkret resultat. Vi skulle kunne få Guldborgsund op her. Guldborgsund, som jo altså har en borgerliste. Guldborgsund-listen, der sidder på borgmesterposten. Ja, det er John Brædder, der er borgmester og sidder for Guldborgsund-listen. Så det er en af de 3 lokallisteborgmester i Danmark. Og der skal vi sådan set ned blandt de øvrige partier. Guldborgsund-listen. En fremgang her. Jamen, det er en fremgang, og det viser jo det her med, at selvom der er nogle landspolitiske tendenser, så har man altså også dels de her lokale lister, men jo også nogle personer, der ude omkring kan få stor indflydelse på valgresultatet. Og her har man altså en borgmester, som sidder for en lokalliste, men som altså trækker den der borgmestereffekt, og som her står til en fremgang. Og så den anden ting, som vi skal lægge mærke til her, det er jo altså her, at vi har talt om, at Dansk Folkeparti, mange peger på, at Dansk Folkeparti kan få den første borgmester. Vi ved det ikke endnu, men en fremgang til Dansk Folkeparti, der stiller op med René Christensen her. Ja, og det vi har snakket meget om, det er jo, at hvis det skal lykkes for Dansk Folkeparti, så er det ligesom 3 ting, der skal være til stede også. Dels skal de have en rigtig kandidat, René Christensen her. Så skal de få et godt valgresultat, så de går ind i konstitueringen med den medvind i ryggen, som det giver. Og så skal valgresultatet gerne blive lidt plumret, fordi så giver det jo mulighed for, at der kommer et nyt parti på banen. Så Dansk Folkeparti skal være rigtig, rigtig glade her, men de skal også være lidt bekymrede for, at John Brædder ikke får et alt for godt valgresultat, fordi så har han også en god forhandlingssituation. Så lad os lige prøve, og vi skulle kunne få Dansk Folkeparti op, hvor Dansk Folkeparti rent faktisk går frem. Altså et kort her, tilbagegangen af de røde stillstand, de gule, der står ikke stille nogen steder, fremgang de grønne. Vi ser altså fremgang stort set over hele landet. Der er jo ikke enormt mange stemmer talt op på nuværende tidspunkt, men lad mig lige kaste den over til bordet her. Når I kigger på det der kort, Dansk Folkeparti, fremgang i hvad? Ja, 8 ud af 10 kommuner, sådan cirka. Hvad siger I så? Jeg tror, det bliver meget spændende at se, hvordan man kan inddrage dem fra begge sider, både fra rød blok og fra blå blok til det her. Og Dansk Folkeparti har også den her gang sagt, at de går efter magten. Og så lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud for Venstre. Altså, det her, det er, hvor der er tilbagegang, fremgang, der gik hen og blev Venstreby. Borgmesteren hed Thomas Banke. Her har vi ikke et endeligt resultat. 29,5% af stemmerne talt op. Og så de her er jo så ikke endelige, men vi skal virkelig lægge mærke til afvigelserne her. Og ikke mindst skal vi måske lægge mærke til det her. På baggrund af en lille tredjedel af stemmerne, Ulrik Kjær, 18% fremgang. Jamen, det er jo spændende, ikke også? Der har man Jacob Bjerregaard fra Socialdemokratiet, der kommer tilbage fra Folketinget og siger, nu vil jeg prøve at rydde op i Fredericia. Der har været Thomas Banke-sagen, der har været internt splid i Venstre. Der må være mulighed for, at vi kan erobre den her by tilbage, som vi traditionelt har anset for at være vores. Og man kan sige, at selvom SF går meget tilbage her, Enhedslisten går lidt frem, så må man sige, at det er stadigvæk markant fremgang til venstrefløjspartierne, som Socialdemokraterne og nok især Jacob Bjerregaard. Nu kender vi ikke de personlige stemmetal endnu, men jeg tør allerede godt gætte på, at han kommer til at trække mange af de 18%. Og der er også ofte valgforbund, jeg kan ikke lide Fredericias valgforbund her, men som gør, at der ikke bliver spildt så mange stemmer, for eksempel. Præcis, men vi skal tænke på, at det er en kommune, der er på vippen, og det vil sige, at den fremgang der, det kan meget nemt gøre, at her er der faktisk en af de kommuner, hvor Socialdemokraterne kan gå hen og stjæle en blå kommune. Men altså trods alt kun en lille tilbagegang på baggrund af det, der er optalt nu fra Venstre. Er der nogen af jer, der så konkluderer noget på baggrund af det her? Ligner det en Jacob Bjerregaard som borgmester, eller hvad? Ja, det gør det. Det må vi sige. Det er så ud til, det er faktisk en af Thornings
Altså, han er jo virkelig en, der er blevet løftet frem. Det er jo også om at få bakket godt op om dem, sådan så de kan være med til at sætte nogle gode velfærdsdagsordner. Men for eksempel i Aalborg, der har I mistet jeres mandat der. Hvad er det, der er gået galt? Du siger, det er mange ting. Kan du være lidt mere konkret, komme med nogle bud på, hvad det egentlig er, der er gået galt? Jamen som sagt, når jeg siger, at der er mange ting, så tror jeg, at der både er nogle ting, der er landspolitisk, og også i forhold til partiet. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at det har været en svær tid for SF. Der har jo været formandsskifte undervejs. Der er nogen, der har fundet ud af, at de er socialdemokrater. Det har været også en lærerig periode for SF at komme i regering. Men når det er sagt, så vil jeg også sige, at det, der er vores store opgave nu, det er jo sammen med kommunerne, sammen med regionerne, og så sammen med regeringen og vores meget dygtige folketingsmedlemmer og ministre, så skal vi jo arbejde sammen på at få sat nogle rigtig gode dagsordner. Så det er sådan set også det, jeg er optaget af. Vi tager det her resultat til efterretning. Det er ærgerligt, at det ikke er blevet bedre, men så må vi jo tilbage igen og op på hesten og så sige, nu skal vi have fat i de store dagsordner. Dem, som handler om ældre, dem, som handler om miljø, få skaffet arbejdspladser, bedre skoler, og så må vi ind og få påvirket de dagsordner. Men hvor stor en del af det her nederlag er din skyld? Jamen, jeg vil da påtage mig selvfølgelig et stort ansvar for det her. Det er jo mig, der er formand. Og sådan er det at være formand. Det er, at man står her, som jeg gør nu, når det går ned. Det er også mig, der står der, når det forhåbentlig går op igen. Min opgave, det er at være med til at bakke op om alle de meget, meget engagerede SF'ere, som har hjulpet med stort og småt, og som også er kommet ind i kommuner og regioner nu. Bakke op om dem, og så sige, den her opgave, den løfter vi i fællesskab. Nu siger du, det er dig, der står der som formand, når det går ned. Det er jo faktisk også næsten kun gået ned ad bakke, siden du er blevet formand. Meningsmålingerne på landsplan går ikke særlig godt. Og nu det her valg her, som mildest taler en katastrofe for jer. Hvad berettiger at du er formand? Jamen det berettiger simpelthen, at jeg er valgt til at være formand for SF. Og det, der var vigtigt for mig, det var at kunne komme ind og være med til at stabilisere SF. Og det må jeg sådan også i al beskedenhed sige, det er det, der er sket. Men det her resultat, sidste gang i 2009, der fik vi jo et helt fantastisk valg. Vi stormede ind alle steder, og der må vi bare sige, det har også været nogle dyre lærepenge, vi har haft ved det. Nu er vi med det resultat, som der viser sig i dag, 1. januar, der skal vi ind og fylde rollerne ud, og det skal vi arbejde sammen på at gøre. Men hvornår begynder det at vende? Nu har du været formand i et år, og det er altså som sagt kun gået ned ad bakke. Jamen altså, jeg regner da med, at vi får vendt det her, men det vigtige det er, at vi får sat nogle gode dagsordner, at vi også får sat dagsordner på velfærdsområderne, på det grønne område, på at få skabt arbejdspladser. Og det er det, jeg vil bestræbe mig på hver eneste dag. Og det får jeg jo rigtig god hjælp af. Vi arbejder faktisk rigtig godt sammen i SF omkring det her. Og jeg har jo været rundt over hele landet i forbindelse med den her valgkamp, og derfor skal der også lyde en rigtig stor tak til alle de meget engagerede SF'ere, som har bakket op. Tak skal du have, Annette Wilhelmsen. Og nu har jeg et par gange i løbet af aftenen sagt, at nu stiller vi om til den og den, som så ikke er dukket op i ruden alligevel. Og det er faktisk noget, vi gør med vilje for at se, om I er vågne derude, så I tænker, gud, lad os nu se, om de får sat ledningerne ordentligt sammen. Det har vi gjort nu, og vi skal have en kommentar fra Margrethe Vestager. Margrethe Vestager, det er jo ikke så stort parti i kommunal regi, men det ser ud til, at I går lidt frem her i Københavns Kommune i hvert fald. Hvordan ser du selv på